Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra FitFlop. Her er fat i en super fin ballerina, lavet i sort nubuk, og så er der simpelthen simmelsten på herude i fronten. Den er lige til at tage på, rummer godt lige her i bredden, og har god fast hælkappe. Den her sko er lavet på de såler, som man også laver FitFlop-sandalerne på. Den er bare ikke nær så bred, så man skal lige være opmærksom på størrelsen. Hvis man har en bred fod, skal man måske lige have nummeret større. Men selve materialet er lavet af det samme, som er meget stødeabsorberende og enormt lækkert at gå i. Man bliver altså ikke så træt i sine fødder, som man gør i andre sko. Så har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.